Det hele startede, da vi mødtes på vores bacheloruddannelse, HA Almen, og der kom vi på samme hold. Vi startede altså med et venskab, hvor vi både var nede i klubben og få en øl og var blandt venner. Hele sådan forretningseventyret, det startede første gang, vi tog på udveksling sammen på vores kandidatuddannelse i USA. Virksomheden var meget innoveret i skole og vores arbejde, så man følte nærmest, man arbejdede mere for virksomheden, og din lærer var mere sådan din mentor, hvor man skulle løse konkrete problemstillinger. Vi gik sammen hver dag til skolen, og så gik vi sådan og snakkede faktisk om forskellige sådan forretningsidéer og sådan noget andet. Og så opstod den her idé omkring det her med, at de kompetencer, man lærte på universitetet, at de måtte faktisk godt kunne komme i spil, før man var færdig med studiet, altså men man kan sige en erhvervsmæssig relation. Dengang vi så kom hjem, så begyndte vi sådan lidt mere målrettet at arbejde lidt med at finpuds på idéen og sådan noget. Og så var det ligesom også, vi besluttede os for, at i og med, at man jo var vant til at leve på SU, og dermed var der ikke så meget risiko i at prøve et eller andet af, mens man stadig var under uddannelse, at så ville vi prøve at kaste os ud i det. Ja, vi fik jo muligheden via universitetet, som rigtig gerne havde, at man skulle lykkes med sit værksteri, at man havde hele studentervækshuset og få en mentor, som kunne hjælpe med de her svære ting, man ikke vidste noget om det, fordi det var første gang, man lavede en forretning. Man var sammen med andre, der også var i gang med at lave en forretning, og fik sådan et fællesskab omkring det. Så man fornemmede, at universitetet havde lyst til, at man skulle lykkes med sin virksomhed. Fordi vi har den her fælles baggrund fra universitetet, hvor vi har ligesom en form for værktøjskasse eller referenceramme. Så når vi snakker strategi og vi snakker forretning og sådan noget, så snakker vi samme sprog og forstår også meget hurtigt, hvad hinanden mener, og hvor vi ligesom kan blive enige om de store linjer, hvor vi gerne henad. Det gør relativt, at vi kan spille hinandens kompetencer gode. Så der, hvor vi er forskellige, det gør relativt det, at vi kan løfte et højt niveau, som man kan sige, spille hinanden gode. Morten er den analytiske og den eftertænksomme, og hvor jeg er måske mere sådan impulsiv og sådan tænker, det gør vi bare. Vi forstår hinandens kompetencer og sætter pris på det, selvom det nogle gange også kan være irriterende, hvor jeg jo tænker, ja, hele tiden, ikke? Og Morten tænker, måske skal vi lige tænke os om en ekstra gang. Som jeg kan huske, vi diskuterede enormt meget over farver og sådan noget på et tidspunkt, i starten på vores logo og sådan noget. Det kunne godt gå langt, så vi kunne gå som sådan en surt ægtepar og sådan diskutere og nærmest blive sådan lidt hisige på hinanden. Jamen her i dag, cirka 6 år efter, vi selv blev færdige på universitetet, så har vi omkring 160 kollegaer nu fordelt på Aarhus og København og også lidt i Oslo nu. Og det er ligesom det hele tiden har været, det er studerende og nyuddannede, som sidder ude hos de her virksomheder, der er kunder hos os og løser rigtige opgaver. Og vi kan kun fungere, fordi vi har nogle rigtig dygtige studerende, som kommer fra universitetet, som har den nyeste viden, og det giver rigtig meget værdi ude hos virksomhederne.